på. Og når vi har stået på gennem flere generationer, og det her i det her tilfælde stået på i hvert fald 2.500 år, jamen så bliver det lidt mindre, men bevarer en temmelig stor kropsvolumen. I dag bruger vi primært som børnene bare de første ridepony, og til de voksne så har de noget at lege med. De har nemlig et dejligt førerpony. Shetlandsponyen deler vi op i 3 størrelser. Vi har en mini, som går fra, der er ikke nogen minimumstøjelse, men går op til 86 cm. Så har vi medium, den går op til 96, og der kan I se, at vi har en helt Flanders. Og så har vi standarden, som går op til 1,7 meter. Og næsten alle ponyerne i dag, det er standardponyer. Vi har de 2 forreste, det er Anna og Line, der rider. Det er 2 svenske Shetlandsponyer. Det er Line og ikke Full Screens. Så har vi Bolette, der rider på Liv. Så har vi Maria, der rider på Sally. Og så har vi vores yngste rytter, det er Berthe, hun rider på Hellas Penny Rose. Og så har vi Karoline, der rider på Melia. Så har Baby Bondo med sig. Og følget er 2 runder gange cirka. Shetlandsponyerne, de må have alle farver, undtagen dette, nu vil vi lige se knapgrupperne. Og det er altså de eneste farver, som Shetlandsponyer ikke må have. De vi ser repræsentanter for i dag, det er, at vi kan se ud i kanten, der har vi Tarok, som er broget pony. Så har vi de sorte, vi har brug. Så har vi en underlig farve, den ser grå ud, men det er den ikke. Det er det, der hedder en farveveksler, eller roan kalder det. Den er sort om vinteren, og her i foråret, der har den været sne. Og nu bliver den så mere og mere grå igen, og ender med at blive sort i efteråret. Og så har vi den aller sidste, hun er de oprindelige farver, det er nemlig i dot. Vi kan se, at hun har en stribe ned ad ryggen, en 8-stribe, og den farve, den kalder vi, når det er Shetlandsponyer, filter, hvis det havde været islænder, havde den heddet fuldblank. Shetlandsponyerne har været brugt til litterært, men i 1874, så blev det forbudt at bruge børn under 10 år til at arbejde med minerne. Og så havde minerne et problem, for skakterne var ikke ret store. Og så var der en kvindøre, der fandt på, at vi kan jo importere ponyerne op på Shetlandsdyrene, de er jo ikke så store. Og det er en hurtigt udbredte sig en idé om, at de sorte ponyer, det var de stærkeste. Så der blev faktisk eksporteret temmelig mange sorte Shetlandsponyer-hingste, som gik ned i minerne. Så dernede i minerne, der trak ponyerne ca. 900 kilo. Og det gør den altså til verdens stærkeste hest, som bag sin størrelse, i forhold til størrelse. Senere hen, så var der mange englænder, der fik lægget op, hvor jeg brugte de her små ponyer, de sværgelsponier. I England havde der ikke mountain-ponyer, som godt kunne være en smule mere til, og selvfølgelig også i nummer 40. Så derfor gik der mange til England også, og det var især de farvede ponyer. Og så kunne man så sige, at det er jo mange år siden, det er jo lige ja, den sidste pony kom op af min i 1971, og den døde i øvrigt midt af dage for et par år siden, og det blev næsten 40 år. Den sluttede sine dage på et minimuseum i Dolm i mineområdet. Og vi siger tak til vores dygtige ryttere, der kommer på ponyerne, og så skal vi sige goddag om et øjeblik til vores kusk. Det er sådan, at Shetlandsponyen, den er jo temmelig stærk, som vi lige har hørt, og den har absolut ingen problemer med at trække en vogn og en par passagerer, og som vi kan se, det er heller ikke Taroks problem. Han traver lige så løftigt som hans navnebror. Tarok begår også konkurrencer og har gået topkrop, altså konkurrencer i, hvor man kører hurtigt. Og der handler det om at køre stærkt, og normalt så har man nogle bolde liggende, og så koster det 3 point hver eneste gang, man taber en bold, og så kører man på tid. Og det er Tarok simpelthen bare rigtig god til, og det er hans kusk selvfølgelig også. Og når I ser ham, så kan I godt se, at han er udmærket godt, hvordan det er. Nu er brugspringen det en lille smule til den brede side, at det gør heller ikke noget. Men det er en af de konkurrencer, hvor Shetlandsponyen ikke kan stilt konkurrere med de større ponyer, fordi Shetlandsponyen ikke kan næsten dreje om sig selv. I Danmark, der har Avlsforeningen for Shetlandsponyer. Vi er jo en avlsforening og har en del arrangementer, hvor det er klart vores største arrangement, det er vores hængstekåringer. I Avlsforeningen, der kårer vi i omegn af 50 hængste om året. Det er store hængstekåringer. Hoppekåringerne ligger vi på et sted mellem 150 og 180 hopper tilmeldt hvert år. Og det gør os altså også til det største af de rene ponyforbund.
Så der er faktisk rigtig mange ponyer i den organiserede avl, og alle de ponyer, I kan se herinde, det er alle sammen ponyer, der er renavlede sjællandsponyer, og de fleste af dem er også kåret, og de fleste af hopperne er også nogle af nuværende møder, men de fleste af dem har jo altså også været brugt som avlsmidler. Men først og fremmest så avler vi for at bibeholde rasen. Sjællandsponyeavlen har været lukket stambål i 130 år, og det vil sige, at der må ikke komme fremmed blod ind. Så når man siger, at man har en sjællandspony, det har man altså kun, hvis man har en stamtavle på den, så kan vi dokumentere den træning. Og vi giver lige en hånd til Hånd, der er næsten lige så hurtigt som hans navnkundige bror. Sjællandsponyeforeningen har også brugsprøver, og vi har brugsprøver både på hopper, hængste og vallergang. De var jo oprindeligt beregnet som materielprøver til hængstene, så vi kunne sikre os, at de hængste, som vi rent faktisk kårede, altså gjorde afstykkelige, at de også har hængste med det gode temperament. Og jeg synes, vi har nogle dyr i dag, der har bevist, at det er de der sådan set rigtig gode til. Og vi siger tak til alle vores dygtige ryttere, og vi siger tak til publikum, fordi I vil kigge på os. Skal du klappe? Og når de nu kører ud, og vi skal lige have til Rob, han er nemlig god, han kan have alle vogne med sig, så skal I lige huske på, at det er sådan med en sjællandspony, at man bliver simpelthen aldrig for stor til en sjællandspony. Og hvad man ikke har i størrelsen, det får man altså, skulle jeg lige så sige, lynhurtigt i mængden. Sjællandspony får de slemt til i løbet af et øjeblik, så har de både 10 og 15. Men det er selvfølgelig, fordi de er sjove, og fordi vi holder af. Tak for i dag.